financeiro? Sim, era perfeito. Sim, sim. I det fjerne står du oprejst fra havet, omringet af brændende bølger. Du er fanget i dit jordiske fængsel, og alting er så koldt og kærlighedsløst. Er jeg det fri, ja? Er jeg til Nina? Vil du vælge tøjen, som i himmel så er jeres? Fjerne høres et længselsskrig efter følelsen af frihed, og fuglene flokkes omkring dig for at vise dig vejen. For et sted, der udspirer håbet, og bølgerne vil atter vugge dig til ro.